Med hensyn til tøj og sådan noget, synes jeg bare, at vi skal køre afslappet casual-stil med tøjet, ikke? Ja, jeg overgår ikke noget opstilling. Nej. Folk skal føle sig vel tilpasse Præcis. I vores selskab. Ja. Og det gør de, når vi har noget stille og roligt tøj på. Ja. Der er ikke på nogen måde ligesom... Flasher her, kommer to fede københavnere. Vi står også i en flot sal, ikke? Showet er godt. Det er rigtigt. Ja, ikke? Det er jo ikke påklædningen, der skal bære showet. Jeg glæder mig til det der, når man hører publikum i salen. Og vores intro-melodien kommer. Og lige inden man skal ind der, ikke? Det er pissefedt. Man kan mærke, at adrenalinen kigger ind, ikke? Dette er en kærlighedshistorie. En fortælling om to mennesker i krise. To venner, der giver hinanden så meget glæde, men som alligevel ikke er kloge nok til at værdsætte det, de har sammen, og derfor risikerer det dyrebare forhold for smålighed og jalousi. Følg nu med her, hvordan de kaster det hele over styr. Mine damer og herrer, Kasper Christensen og Frank Hvam.